Det er let at tro, at det at drive en restaurant handler om den gode smag. Den gode sovs. Råvarerne. Den hemmelige ingrediens. For ikke at tale om folkene. Det er trods alt dem, der skaber stemningen og får gæsterne til at føle sig godt tilpas. Men der er en anden virkelighed. Det er en kamp. Du må være god til så meget. Det handler om en flok leverandører. Fra den lokale landmand til dem, der leverer pærerne. Du skal planlægge menuer og opsætte indkøbslister. Den rigtige mængde varer til den rigtige pris. Ikke for meget, men heller ikke for lidt. Vareantal, medarbejdersamtaler og lønsomhedsstyring. Du skal spare tid for at bruge tid. Der vil være sene nætter og tidlige morgener. Hverdagen er en tirade af must. Det føles som en tikamp. Du kæmper for indkøbspriser og omdømmepriser, om overskud og avancer, madspild og allergener og en bunke fakturaer. Med Milom får du et indkøbssystem, hvor alt er samlet et sted.